Ja. Altså, ja, men, så jeg tænker bare, at vi, starter, hvis Manus Ren, velkommen til. Tak skal du have. Det er mega nice, at du, du gad kigge forbi. Vi mødte hinanden, jeg tror det var på Søpavillonen eller sådan noget, hvor du sagde, hey, fucking nice, hvad hedder det, podcast, du har kørt, og så var jeg sådan, hvorfor fanden har jeg ikke spurgt Manu om handling? Nå, ja, det er rigtigt. Ej, <tryk> ja, vi har mødt også mange, år. Ja. ja, også, ja. Mange, også mange gange før. Ja, ja. Også på søndag. Ja, også på søndag ja, og ja. alle de gamle der Ja, ja, ja. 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 <laughs> og løbet noget vortkøvnerbroen. Ja, det. Øhm, men man øh, Men nu fedt, du at kigge forbi øh, til, til folk der sidder og, øh, og lytter med derude. Kan du så ikke lige prøve sådan at komme sådan lidt ind på til at starte med hvem hvem er du? Hvem er jeg? Jeg tror at øh, jeg er sådan en person, hvor folk har rigtig svært ved at komme mig i sådan en øh en bås på en eller anden måde. Sådan, sådan er jeg, fordi jeg, jeg, har lavet mange forskellige ting i mit liv. Og så, altså, altså, der er, altså, virkelig mange fors forskellige ting. Jeg er jo, altså, jeg er jo uddannet pædagog oprindeligt, og har arbej arbejdet på børnehjem og fritidshjem og med børn og unge, og så kriminelle unge. Og jeg har undervist rigtig meget. Jeg er uddannet konfliktmaler også. Mm. Jeg har undervist i Marokko i konfliktmailing. Jeg har rejst meget af min ungdom, sådan, øh, meget rundt omkring i verden. Mm. Jeg har haft en tøjbutik, og okay. har handlet med dametøj. <laughs> ja, ja. <laughs> jeg har ja, arbejdet meget med integration, og så blev jeg politiker mm. i 2000, hvor jeg kom ind i borgerrepræsentationen. Så har jeg skrevet sygt mange bøger. Rigtig mange børnebøger. Mm. Blivet filmatiseret. Øh, det har en lille smule ind over. Jeg, jeg kaster mig over seksologi også, <laughs> som seksolog. <laughs> det lyder næsten som om, du er ADHD. <laughs> ja, for fanden, det har jeg også. Jeg har, ja, jeg, jeg skrevet 28 bøger, det er der en grund til. <laughs> uh, ja, jeg, laver, jeg laver virkelig mange forskellige ting. Det er meget sådan... Altså, sådan, hvad der fanger min interesse, ikke? Mm. Og øh, i 2023, der skal jeg også i gang med en mulige podcast Der vil jeg skrive en bog om mænd. Mm. Ah, fedt. <laughs> ja. Hvad med altså, politikerdelen? Hvornår var ah, det, det stoppede? Den stoppede her for et par år siden. Mm. Det var... Done it, been there og alt muligt andet. Uh, Hvad var grunden til det? Jeg stoppede. Ja. Yeah. Altså, noget af det, der har været fedt for, i mit liv, det er, at jeg har fået nogle af de største gaver i de grimmeste indpakninger. Mm. Og i, altså, jeg var efter 20 år i politik slidt, da jeg var minister. Det var jeg virkelig også. Altså jeg kunne bare ikke mere. Mm. Øh, og jeg synes, det var enormt fedt at, at bedrive politik og lave alle mulige fede ting og være det hvor sådan, tingene sker. Ikke? Ja. Øh, jeg havde seks ministerier, og altså, der var fuld knald på, men men jeg var sgu ikke særlig lykkelig. Altså, det var ikke. Altså, det var ikke sådan, jeg tænkte, ah fedt det her, det er super cool. Og, altså, det var sjovt og spændende og sådan noget, men, men jeg var egentlig ikke lykkelig. Altså, Nej. Og det var det var meget mærkeligt. Øh, Hvad var grunden til det? Altså, jeg tror meget, altså, udover, altså igen, det var fedt at være politikerminister, det var fedt. Mm. <coughs> men jeg tror også meget, det, det var også meget ego også, ikke? Øh, da jeg blev udnævnt og øh, anden gang, og fik sådan seks ministerier på en gang. Jeg kan bare huske, at jeg var så fucking selvtilfreds, da jeg kom ud fra dronningen, og, mm. og havde sådan en stemme, der stod på slotspladsen, du ved, hvor alle fotograferne, de øh, tager billeder af en. Ja. Og så havde jeg sådan en stemme ind i mig selv, der spurgte, hvad så, er du glad nu? Mm. Du er fandme nået, ikke? Jeg kunne ikke komme højere, jo. Nej. Og så var der bare sådan en stemme inde i mig, der sagde, nej, jeg vil have mere. Og så tænkte jeg bare, okay, du er ikke rask, altså. Mm. Så, så du kunne godt selv erkende, at, at der var et eller andet der, hvor du tænkte sådan, okay, måske jeg lige skulle Overvej, hvor, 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 hvem der er, eller... Ja, det, ja, ja, det gør også, fordi... Det var, altså, det er jo ret kompliceret, fordi... Jeg har jo samtidig også brugt mange år på at nå så langt, ikke? Jeg har været væk fra mine børn og min familie, og det Altså, du ved ikke... Jeg, jeg tænkte, hvad fuck er det, du, du stræber efter, ikke? Mm. Hvad, hvad er prisen på det? Altså, det var lige før, jeg ikke... Altså, jeg kendte stort set ikke mine børns øh, venners navne, og... Mm. Vidste, hvad det gik rundt og lavede, og på et tidspunkt, mens jeg var minister, jeg kan huske min yngste, <laughs> han havde fødselsdag, og så bildte de mig ind, jeg tror, han blev 12 eller 13, eller 15, sådan noget lignende. så bildte de mig ind, han blev øh, 15, ikke? Og jeg var sådan, åh, ja, fedt, mand, tillykke. Og, og hun, sådan, bare du er fucking helt væk. <laughs> altså, det er en stor pris, og, og jeg sådan, på samme tid havde jeg det også sådan lidt, øh, fordi jeg har arbejdet rigtig meget, ikke? at jeg har prøvet at arbejde meget og tjene sindssygt mange penge. Og jeg har også prøvet at arbejde mindre og tjene mindre mange penge. Mm. Og jeg fandt ud af, at jeg var sådan lige lykkelig ulykkelig begge steder. Okay. Uh, men nok lidt mest lykkelig, når jeg ikke lavede så meget. Ikke? Og, så, og, det var ligesom det, der ansporede mig til at lave mit liv om. Så det, altså, det var fordi, det, sådan, du indser, at, at det arbejde, du laver, gør dig ulykkelig, eller hvad? Ja, jeg blev i hvert fald ikke lykkelig af det. Men, altså, og jeg tror også, altså, jeg tror også, det handlede meget om, at jeg var nødsaget til ligesom at få mine værdier på plads. Ikke? Hvad var, altså, hvad, var, det, der var vigtigt for mig? Og det er vildt svært at nå til den erkendelse, ikke? Og, og sige, prøv at høre, det kan godt være, at der er fame, og det er enormt fedt, de der ting der, men jeg har jo virkeligheden lyst til at bare være sammen med mine børn og min familie og mine, mine venner og min kæreste og min nærmeste, ikke? Og, ikke mm. og ikke arbejde så meget. Øh, og ikke have så meget meningsløshed. Øh, mm. altså, fra, der skal være, for meget meningsløshed var, var, var der ikke. Altså, havde øh, så jeg mulige møder, jeg ikke gad at være til. Og sådan noget. Så, var det sådan noget dyre biler og store lejligheder? Ja, ja, det var der også. ikke. Altså, mm. det, var meget, øh, altså, det var meget mærkeligt, fordi jo flere penge jeg tjente, jo flere brugte jeg jo bare. Ikke? Okay. Øhm, jo mere rejste jeg bare. Så, ja. så, og det der med tid, Altså, det er jo det, der er, og det lyder jo banalt, ikke, som i kliché, men det er jo et eller andet sted den største ressource. Men det finder man nok først ud af på, altså, når man rammer de 40, tror jeg. Mm. Altså, det kan jeg i hvert fald se også. Jeg vil skrive en bog om det her også, ikke? Um, at der opdager man også, okay, tiden er sgu knap. Altså, mm. uh, det kan godt være, at man sådan lige pludselig kan lugte, at, uh, at det her, det, det har en ende. Mm. Uh, man kan næsten sætte år på og måneder på også, hvis man dividerer det. Ja. Så, så det, det, er jo også det, der er med til at, at gøre, i hvert fald for mit vedkommende, at jeg er nødt til at, at lægge mit liv om. Det var jeg mm. virkelig. Og igen, jeg, jeg kan jo ikke. Jeg kender jo rigtig mange, der bare giver den maks gas, og jeg, jeg, jeg kunne ikke drømme om at sige, at jeg skal gøre sådan og sådan, fordi livet er for mm. værdifuldt til at arbejde det væk, og have for meget uh, meningsløshed. Uh, folk må jo selv gøre deres egne erfaringer, ligesom jeg også har gjort det. Mm. Altså min egen, altså min kæreste er jo, altså hun er jo, HR-direktør i et kæmpestort fransk øh, modfirma, modefirma, Og smadrer bare afsted. Jeg, jeg, jeg siger, hun ved jo godt, hvad min holdning er, men jeg kan ikke gå ind og tage, hun skal gå ind og mærke, hvad er det, det betyder, ikke? Altså, hvad er det, tiden betyder? Mm. Øh, og hvis hun har de værdier, så er det også fint. Mm. Så det har været en lang rejse for mig. Ja. Det er også den måde, at jeg tænker tit på den her øh, idé om, at når jeg ligger på min dødseng en eller anden dag, så har jeg ikke lyst til at æve mig. Jeg har ikke lyst til at æve mig over, du ved den der klassiker med, at man hører gamle mennesker, der siger, at jeg arbejdede for meget, og mm, mm. jeg var ikke nok sammen med mine børn. Mm. Det er sådan typisk den, man sådan hører, der sådan er, det er den ævelse, der ligesom er. Ja, ikke? Ja. Men det er jeg helt enig med dig i, og du ved det jo godt jo. Mm. Jeg har også lavet et radioprogram om døden på et tidspunkt. Jeg var vært her for nogle år siden på P1. Og der er et research, det har jeg gjort tidligere, der har jeg snakket med sygeplejersker på hospice. Og det er sjovt, de siger alle sammen det, du siger. Mm. Når folk ligger på deres dødsleje de sidste øh, dage, timer, så er der ingen, der snakker med om deres, om deres arbejde. Nej. Det, de så fortryder, det er, at de ikke brugte mere tid med deres familie mm. og deres nærmeste, og de arbejder mindre. Og jeg har det sådan lidt, når nu vi ved det, mm. når nu vi har den viden, hvorfor er det så, at vi skal vente til allersidste øjeblik? Hvorfor ikke gøre noget ved det, mm. når vi nu kender det også, ikke? Det er jo også det her med den, altså den nærværende tid, ikke? Fordi det er jo ikke nok bare, at være der? Altså, sådan, man skal sådan... Ja, det er helt... Ja, men det er ret kompliceret, det du siger, fordi den nærvær kræver fordybelse, mm. og fordybelse kræver tid, ja. ikke? Altså, så igen, så er det ude i kvantitet af tid også, ikke? Ja. Øh, så jeg tror ikke, man... Det har jeg i hvert fald prøvet i mange år, at tænke, okay, så er jeg nærværende nu på kommando. Ja. Men mener, der foregår alt muligt op i en, ikke? Mm. Så uh, for mit vedkommende, der har det været at være sindssygt egoistisk, og være helt vildt nære med min tid. Altså virkelig nærig. Før i tiden, der sagde jeg altid ja til 9 ud af 10 ting. I dag, der siger jeg nej til 9 ud at ting. Mm. Altså, uden at blinke med øjnene. Og jeg har det godt med det. Så jeg er glad for, at du er her. Ja, men det er jo fordi... det <laughs> kan at, at jo, <laughs> ja, ja, men det er jo også fordi, vi har en historie, og ja, jeg godt det. kan lide dig, og, ja. og jeg kender din familie og sådan noget. Ikke? Altså, mm. Så det betyder jo også noget. Ikke? Altså, mm. Og det vil jeg jo gerne. Ja. Uh, men der er fandme meget, jeg siger nej mm. Jeg synes, det, det, må... Jeg tror også, altså... Det kan godt være, at man øh, træffer nogle forkerte valg, også i forhold til sin tid. Og jeg er jo selv far til to. Og mm. to børn under tre, så det, det går stærkt. Ja. Øhm, men det her med at være øhm, nærværende, eller føle, at man måske er nærværende nok, jeg passer også nogle gange på med sådan at, at banke mig selv for meget hovedet over det. Fordi jeg er også en... Som menneske erkender jeg også, at jeg også har en rejse, og jeg har også en rejse til at blive den bedste far, jeg kan være. Jeg tror mm. ikke for eksempel, at man er den bedste far for day one. Altså sådan, mm, her, fordi mm. at de kommer ikke med en manual. Nå, <laughs> altså, sådan, nej, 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 nej det er, man, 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 lærer løbende, og man lærer også omkring sig selv. Ikke? Ja, ja, og jeg tror ja. sådan, det moderne menneske, vi har sådan en tendens til sådan at være ret hårde ved os selv. Ja. Og, eller sådan, slå os selv lidt. Ja, ja. Altså så på et eller andet tidspunkt skal man jo opdage, sådan, hvordan skal jeg gøre tingene, så man ikke ender som den der, der ligger på hospitalet og ærger sig. Altså sådan, men, mm. men hvornår sker det? Ikke? Altså, og for dig så lød det som om, det skete sådan, ved, ved 40-årsalderen, der er nogle ting, der begynder at gå, gå op for dig. Ja, det var det, men ja det var det, men jeg tror du så skilte af det der du siger det er meget uh, interessant fordi at uh, det der med at være en god far og hvad er det, der går op for en og Jeg tror du så skilte mellem med øh, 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 altså det, den, øh, den far du er mhm. og så uh, altså at finde din værdier der selvfølgelig ikke ja. og måden at gøre det på, men så også det pres som rigtig mange forældre og familier er under i dag omkring ja. hvordan tingene skal være. A børnene skal gøre sådan noget beige øh, alt muligt, ikke? og der skal være dukkehuse, og vi skal have, lave hjemmelavet alt muligt. Fisk, ikke? Ja. Et, og der er sådan et pres, altså næsten en konkurrence, mm. altså, og den starter sgu allerede i mødergrupperne, synes jeg, ikke ja. øh, hvor øh, altså, man begynder at samle en baby. Ikke? Okay. Og, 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 og det kan måske ikke være anderledes. Øh, og jeg tror, det er med til at gøre, at, øh, at man sætter et pres på sig selv, omkring, hvad der er det rigtige. Mm. Og igen, altså... Det ved du bedre end jeg. Altså, vi er jo, øh, vi er jo i den grad... Altså, det viser alle undersøgelser også omkring sociale medier, hvordan det påvirker os og øh, vores selvværd, og hvordan vi ser på vores eget liv osv. Så, mm. så når man taler om stressede børnefamilier og identiteter, og for dit vedkommende også, det er meget præsent for mig, vi mm. skriver om mænd i øjeblikket i min bog, ikke? der kommer øh, her i, i, til sommer, 23. Ja der handler det også om, altså, hvordan skal vi være som mænd? Ikke? Altså, hvad er maskulinitet? Altså, hvilken pres er det, der er på os som mænd? Ikke? Mm. Øh, på mange forskellige kanter. Mm. Jeg så en virkelig fed video her forleden. Altså, det det der med, hvad, hvad der forventes af os som forældre. Dukkehuse og økomad og øh ved og tøj og sådan noget. Jordfarvetøj, det er fucking vildt, han. altså, det er helt ja, vildt. Og, altså, og det, men børnene, børnene vil jo bare, ens børn, vil ja. jo bare gerne være sammen med en. Ja. Så jeg så en virkelig fed video forleden, hvor der bare stod, øh, på, på videoen, står der, this is play for a child. Ja. Og så ser man bare en mor, der mm. står og er i gang med at sætte ting i opvaskeren, mm. og barnet mm. står pænt ved siden af, bare mm. og skylder mm. tallerkenerne af. Ja. De vil gerne hjælpe dig, ja. og for dem er det en leg, ja. og det er en leg med dig. Ja. Og det er, jo, det er jo, sådan, det er og det, godt skåret ud, ikke? Ja, altså. ja, og jeg er så enig, og det, lige præcis det der, jeg er glad for, at du siger det, det har jeg sagt altid. Ja. Det er, at alt det der pis med kvalitetstid, glem det. Mm. Børn væk, altså, det er ikke noget, det er noget, vi har fundet på, på grund af vores dårlige samvittighed. De vil have kvalitet. Mm. De vil bare have, deres mor og far er der, mm. så lang tid som overhovedet muligt. Mm. Øh, og det har jeg så praktiseret. Jeg har ikke været særlig god til kvalitet. Ja, og så, kan man, så er der måske nogen, der kan tænke, okay, det er sådan en fucking undskyldning for for fordi man ikke har gjort det, men, men jeg synes, jeg har noget at have det i. Altså, mm. det synes jeg virkelig, øh, fordi de vil bare være. Ja. De vil bare have, mor og far er tæt på. Jeg kan jo godt mærke på mig selv, for eksempel, hvis jeg føler, at jeg har haft en periode, hvor jeg har siddet lidt meget med min telefon, eller været en lille mm. smule fraværende, så har jeg sådan en tendens til, så når jeg henter min søn fra, fra han lige startede børnehave, mm. så tager vi sgu lige en tur i Amager Ja. fordi så skal lige over og købe en actionfigur til ham? Han er begyndt at blive glad for Batman. Ja. Så tager man det over. Ja. Men jeg har også begyndt at spørge mig selv, sådan, det er jo fordi, du har dårlig samvittighed. Du mm -hmm. det? Han, han, er jo, han er jo fuldstændig ligeglad. Eller sådan, han vil nok gerne have den der Batman-figur. Men, ja, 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 ja. men, men, men du forstår, hvad jeg mener. Det er sådan, ja. at man prøver på sådan at, at undskylde for sig selv på en eller anden mærkelig måde. Jo, men så er du nødt til at spørge dig selv om, og det er det, vi snakker om, hvor kommer den som samvittighed fra? Mm. Hvor er det? den øh, altså Hvor bunder den? Altså, det er jo nogle af de ting, jeg synes jeg er blevet dygtigere til i mit liv, det er at forfølge en følelse. Fordi vi har det sådan lidt, når vi mærker en følelse, så har vi meget øh, altså, tit tendens til at flygte fra følelsen. Mm. Men det der med at gå ind i den i stedet for, og så vende sig om og sige, prøv at jeg, øh, jeg flygter ikke ned, og så øh, får den der dårlige samvittighed følelse, og køber en actionfigur for at lindre den. Jeg går faktisk, vender mig om og går ind i den og siger til mig selv, hvor kommer den fra? Mm. Øh, jeg havde den for eksempel, øh, ja, jo, jeg havde, det var så meget mærkeligt, at jeg kunne vågne op, på et tidspunkt, selvom jeg har, jeg synes, jeg har verdens mest lykkelige liv, øh, at have sådan en ensomhedsfølelse. Det var der simpelthen bare lige en gang imellem. Og jeg skyndte mig at flygte fra den. Og det var altid om morgenen, indtil en morgen, hvor jeg tænkte, fuck, det gider jeg sgu ikke. Og så, og så prøvede jeg at gå ind i den, ikke? Altså, hvor, hvor kom den fra? Og så prøvede jeg at forfølge den og forfølge den. Og lige pludselig, så var jeg så var jeg hjemme i min morfars køkken. Mm. Øh, dengang jeg var måske i de der 9-10 de de år. Mm men min mor stod og lavede mad, ikke? Og så... Og, og i bund og grund, så handlede det bare om, at jeg savnede min mor helt vildt. Mm. Men den følelse, apropos tid og fordybelse, mm. som vi snakkede om, har bare ikke haft tid og mulighed til, og, for at komme op. Uh, og der satte jeg mig sgu ned og, og tænkte lidt over det. Og, og det, jeg fandt ud af, det var, at efter min mor døde for nogle år siden, jeg bare ikke haft tid til at sørge over Nej. tabet, ikke? Og Fordi jeg har haft så travlt. Mm. Uh, og, og det var sgu et eller andet sted fedt at bare sætte sig ned ikke? og minde sin og sørge over, at jeg virkelig har mistet hende. Mm. Og det interessante er, at så forsvandt den følelse også. Ikke? Mm. Så det der med at prøve at lytte til os selv ja. og de ting, vi gør, og analysere dem, og lade være med at stikke af fra dem, men mm. prøve at gå ind i dem. Der ligger virkelig meget uh, svar og nogle værdier der. Ikke? Nu når du har fået sådan en livsstil, hvor du det lyder som om, du har virkelig simplificeret mm. dit liv ret meget. Stikker... Den her insecure overachiever, som jo er gemt et eller andet sted i dig, altså, i og med, at du har levet et liv, som har, hvor du har lavet så mange ting, og, mm -hmm. og der, har været, der har været så meget gang i dig, og så mm -hmm. meget tempo på også med politikerlivet. Mm -hmm. Fordi at der skal vel en eller anden form for insecure overachiever til, at man bliver top, top, top politiker, som du har været i Danmark. Stikker den person hovedet frem nogle gange og siger sådan, hvorfor gør du ikke lidt mere? Eller, eller sådan, er du, får du kæmpet ham væk? Øh, det er virkelig et godt spørgsmål. Det er virkelig et virkelig godt spørgsmål, synes jeg. Fordi han har siddet der altid. Mm. Og når nu du spørger mig, så tænker jeg, kan jeg vide, om det er sådan en, der er væk lige pludselig? Fordi ja, det er ikke noget, jeg mærker til. Nej. Øh, men det kan også godt være, at jeg ikke mærker til det, fordi ja, jeg synes, det har haft så mange konsekvenser for mig. <coughs> og, øh, og også fordi, at øh, at jeg fandt ud af for nogle år siden, at jeg havde ADHD. Mm. Æ, og, øh, og den der lille superkraft, der har bare båret mig afsted i, i, i alle mulige retninger, øh, øh, har også slidt mig også. Det er jo det, ADHD er. Mm. Det er jo noget, der kan slide en fuldstændig, mm. men man kan også arbejde i et tempo og på et niveau, som er fuldstændig vildt. Og jeg tror, folk nu får på dit spørgsmålet der, at, øh, at jeg har måttet indse også, at jeg hverken kan eller vil øh, være på det niveau, eller lytte til den stemme, mm. altså, og er gået den anden vej simpelthen ikke. Altså, mm. fordi, og det er jo måske også en erkendelse af, at der er ting, man kan og ikke kan. Ja. Øh, og det, det har jeg det virkelig godt med. Altså, altså det der med at kun arbejde de der 3-5 timer om dagen. Ikke? Altså... Og jeg lave så meget andet. Jeg, jeg mistænker selv, at, øh, at jeg har ADHD. Okay. Øhm, hvordan finder jeg ud af, om jeg har ADHD? Ja, du snakker med mig. <laughs> <laughs> altså, det er det, det er fandme interessant. Uh, altså, jeg slår ikke folk som en, der har ADHD. Nej. Fordi jeg virker re relativt rolig, selvom mine ben, de er sådan ned under bordet, og de sådan, bevæger sig rimelig meget, ikke? Jeg har lært også, når jeg taler med folk at holde og holder øjenkontakt osv., man lærer hen ad vejen. Ikke? Mm. Men det er, fordi ADHD kommer i mange forskellige spektre. Det er vildt mange forskellige ting. Og jeg har faktisk et lille H. Mm. H'et i ADHD, det er hyperaktivitet. Jeg, har ikke, jeg er ikke sådan en, der fiser rundt og løber rundt på gangene og alt muligt andet op og ned ad væggene. Mm. Jeg har et lille H, som måske læner sig mere op af ADD, ADD og ADHD er stort set det samme. Mm. Det er bare hovedet, øh, der, der er væk. Og øh, Men, men det, kom, det giver så udslag på, på mange af de samme måder igen. Men når man har et lille H, så har man en... Øh, altså, jeg har i hvert fald en indre øh, uro. Mm. Jeg har ikke en ydre uro. Kan du se forskellen? Mm. Øh, så hvis du skulle have ADHD, så vil... Nu har vi, vi har mødtes en del gange... Mm. Øh, så, så, slår du mig som, hvis du har det, igen, jeg er mm. så skulle du have et lille håb, altså måske gå op i det der ADD, men, men, men det er kun så fremt, at du er over i, ja. den, over i, i min sigt. Ja. <laughs> altså. Men hvordan, hvordan, hvordan føles det at have det ADHD? Jamen, altså virkeligheden er, du ved, jeg er blevet spurgt mange gange, øh, når, hvornår fik du ADHD? Jamen, det har man, man har jo altid haft det. Mm. Så jeg, jeg kan jo ikke kende, jeg, har jo, jeg, jeg, jeg er hvad jeg er, men mm. nogle af grundsymptomerne, grundtingene i ADHD, det er, at øh, altså hvis du tager det lidt negative, det der virkelig får en i problemer, så er det den manglende fokusering. Mm. Øh, du ved, jeg kan høre alt omkring os og det ved lægger mærke til alt, hvad der sker omkring os. Mm. Øh, og det gør også, at man kan virke ukoncentreret, altså hvis der er en lyd, så sådan, altså, mit opmærksomhed følger det ikke? Mm. og øh, der er det er også manglende koncentration mm. med mindre, det er noget, der interesserer dig så kan du hyperfokusere og koncentrere dig om noget, som ingen kan følge med i jeg kan sidde altså, og koncentrere mig om ting hvor du de fleste mennesker vil simpelthen falde af mm. øh en anden ting det er den manglende struktur, altså det er sindssygt svært at strukturere, og det er jo kemi op i hjernen, altså det er en ubalancering mm. øh, med dopamin og Mm. og øh, og de giver så udslag i den slags. Så manglende struktur, det betyder også, at der er mange med, der har ADHD, ADD, der kommer for sent, og og svært ved at strukturere deres hverdag og så videre. Har du været god til at strukturere? Fordi mm. man bliver jo ikke. Altså, sådan, man grøder vel ikke så højt op i det politiske game, hvis man ikke er struktureret. Nej, men er, det der så sker, det er, at så kompenserer man ved at gøre andre ting. Og det jeg har kompenseret ved, det er, at jeg har været sindssygt god til at finde gode mennesker til at være omkring mig, mm. som kunne støtte mig og hjælpe mig. Altså kampagner og altså kampagnefolk osv. Så, mm. så, så jeg har været god til at plukke de folk. Det er derfor, at mennesker med ADHD. Øh, Altså, de er sindssygt kreative, og er i kreative fag. Mm. Restaurationsmiljøet, øh, og tage til Google, der er sindssygt mange, øh, der er ADHD der, så vi er inden for det kreative, ja. fordi vi, det så, det kom, jeg kommer til det positive, ikke? Mm. Øh, Så, og den manglende konstru konstru konstruktion, jo, og så den manglende konsekvensberegning, den mm. har vi heller ikke. Det betyder også, at vi er overrepræsenteret på mange af de dårlige statistikker. Mm. Vi kører mere øh, galt i trafikken, fordi vi tager chancer, som man ikke bør. Mm. Altid, i hvert fald ikke i trafikken. Uh, der er en overrepræsentation i Vesterfængslet af mennesker med ADHD. Okay. Uh, uh, og jeg tør ved på, at det også gælder i uh, bandemiljøet og sådan nogle ting der. Mm. Uh, det har man ikke set på i Sverige. Uh, så det er ganske interessant. Så det er faktisk en risikofaktor, kan man sige, at have ADHD. Mit største problem... Det er godt, du var minister og blev kørt rundt. <laughs> ja, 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 som, ja, som havde minister. Mit største problem, det har faktisk været min uh, impulsivitet Æh, hvor, fordi jeg kommer til at sige ja og gøre ting, uden at tænke over det og så kan folk sige, du fucking voksen, tager dig sammen ved, ved du hvad, det er en så voldsom kraft indeni i dig, mm. og det er lidt ligesom når man har LHD, man oplever ligesom først konsekvensen efterfølgende ja. at man har gjort noget Æh, jeg snakker med Lindsay Kessler om det, som også er blevet udredt her i LHD okay. Æh, hvor hun også siger, det overrasker mig næsten. det overrasker heller ikke mig, <laughs> Æh, det har jeg sagt til hende Æh, men jeg tror hun er ret glad for ligesom at få landet og få en forklaring, ja Uh, og uh, hvor hun også siger, at jamen, hver gang hun har været impulsiv, og det gælder også mig, Og den her lort, den sender vi i ekstrabladet hver gang. Ikke? Ja. Og det er jo det, der er ikke? <laughs> så det har virkelig været... Oh, man. Så jeg prøver virkelig at lade være med at være impulsiv. Det er alle de dårlige ting, jeg lige har sagt til dig. Ja. Og så er det... HD er jo også altså, at have 10 antenner åbne på en gang. Mm. Uh, og det betyder, at altså, andre mennesker har fem antenner åbne. Ikke? Mm. Medicinen gør, at du får slukket de 10 antenner, kan man næsten sige. Ja. Bliver mere fokuseret. Uh, det betyder også, at du, du bliver mere træt. Mm. Altså, din søvn bliver også sådan, den er svær at blive reguleret også. Du har en, uh, det det, der er næsten adværelse, det er næsten ked af at sige også, det er den stress, du udsætter dig selv for hele tiden. Mm. Det gør også, at, uh, at livet bliver kortere for mange mennesker, der har ADHD, mm. fordi man stresser sit system, ikke? Ja. Men det gode ved at have ADHD, det er så omvendt, at man kan blive sindssygt god til mange ting. Man kan hyperfokusere, altså, hvilket betyder, at jeg kan begrave mig i en opgave i timevis, hvis det er noget, der interesserer mig. Ja. Jeg har en kæmpe viden, fordi jeg søger viden hele tiden. Det, der så er ulempen, det er, at jeg bliver træt af ting lynhurtigt igen, men jeg er god til at søge viden, jeg er god til at finde på idéerne popper ud af knolden på mig konstant. Jeg har mm. hele tiden projekter kørende. Mm. Øh, det, det så handler om, det er jo at få dem, øh, give dem ben. Det er klart, mm. ikke? Øh, og øh, så på den ene side, så kan man komme langt med sin kreativitet og hyperfokusering, og sin vilje også, ikke? Altså evnen til at udrette noget, den er virkelig stor hos mennesker med det. Det, det, det lyder som en, en sygdom, hvis man har haft en dårlig opvækst, og man har det... Men, det er ikke en sygdom. Er ja, ikke en sygdom, men, men en lid. Altså, ja, ja, men altså, det er jo det, altså, jeg går til at sige det, det er, fordi der er nogen, der siger det, men det er jo, altså, man, det er en, en ubalance, en opmærksomhedsforstyrrelse. Mm. Og så kan man sige, at det er ikke er det ikke en sygdom. Altså, jeg prøver at lade være med at okay. gå den vej. Hvert, altså. negativt, ja. ja. Det lyder som noget, hvis man har haft en dårlig barndom, at så kan du være ret dårligt stillet. Altså, hvis du ikke lærer at, og ligesom at kontrollere det, eller få de sådan, sociale kompetencer, der skal til for at leve med det altså, mm. så, så kan det virkelig gå galt, tænker mm. jeg. Altså, men hvis man har haft en god opvækst, så kan man måske blive en af de her superhelte, der lærer at bruge den til, mm. til noget godt, mm. umiddelbart. Ja, jeg tror, du har ret. Det er en del af det, i hvert fald. Mm. Øh, og det er det, jeg mener med, at det er faktisk en risikofaktor. Mm. Man burde gå ind og screene meget mere. Ja. Øh, også i udsatte familier også. Øh, men igen, jeg har jo også haft en, hvis man kigger på papiret, en socialt udfordret barndom på mange områder. Mm. Øh, og har alligevel i gåsøjne klaret den også. Ikke? Mm. Øh, så det er meget kompliceret, men det er også fordi, som mit helst, har så været i det, at jeg altid har haft nogle voksne, jeg kunne læne mig opad. Mm. Øh, noget af det, der er kendetegnet ved uh, ADHD, er, uh, ADHD, det er, at, at man, sådan lidt populært siger, at, sige, at man, for, man har en umoden hjerne, den udvikles langsommere end uh, de fleste hjerner Mm. Og, øh, og det gør jo også, at man kan komme ud i problemer også, og i udfordringer også, og mm. i kriminalitet også i yderste konsekvens. Og det kunne jeg også have gjort. Det kunne jeg godt, fordi igen den der impulsivitet kunne sagtens have bragt mig ud af en lort, Og jeg har også været ud af en lort. Og noget af det, der i øvrigt, altså, jeg er ked af det. Du var politiker. <laughs> ja, men det er det jo nogen, der vil synes. <laughs> men jeg ikke øh, Christoffer Eriksen inden øh, til en han... Han, har nok givet mig ret på det. hvad? <laughs> at øh, hvis man var politiker, så, ville man så generelt ud en masse lort. <laughs> ja, det kunne jeg egentlig også godt. Øh, men, men noget af det, der er kendetegnet, det er den der uro der. Der er også meget selvmedicinering. Mm -hmm. Altså med alkohol og cannabis og stoffer og så videre. Ja. Virkelig, virkelig meget. Fordi det er med til, når man ikke ved det. Det er derfor, det er vigtigt at få en, altså, blive udredt, ikke? Ja. Så man ikke er ude i at skulle, øh, øh, hvad hedder det, selv sig. så. sig. Jeg har altid haft sådan en, øh, jeg begynder at mistænke en lille bit smule, at, at jeg har det. Jeg har sådan en tendens til, at jeg føler nogle gange, at mine tanker, at jeg kan tænke fem ting på en gang. Mm. Jeg kører fem spor. Mm, mm. Jeg kan sådan hoppe imellem dem. Mm. Det er svært at forklare. Mm. Jeg er meget distræt. Mm. Så sådan jeg, jeg, der kan være folk, der snakker til mig, og så kan jeg sidde fordybet i en tanke, mm. eller en opgave, mm. og slet ikke høre, hvad de siger til mig. Jeg hører meget gerne det, jeg vil høre, eller der, hvor mit fokus er. Men hvis fokus er der, så er det sådan lommelygte, der uh, ja. bevæger sig derover og, sig derovre, og ja. så er jeg der. Ikke? Ja. Øhm, og du ved, min, min, min forlod hun, nogle gange så siger hun jo bare, altså, hvorfor helvede du ikke til, hvad det er, jeg siger. Men, det, men, det, men det, det er sådan, det er svært for mig nogle gange, ja. altså, sådan, fordi min hjerne også den har sådan en tendens til sådan, at koble fra. Ja. Øh, hvor jeg ikke er til stede, på en eller anden mærkelig måde. Ja. Øh, så, så jeg vil da næsten håbe, at det er noget ADHD, så er det en ja. sædskig personlighedsforstyrrelse, jeg har. Ikke? Øhm, mm. der er, min første bog med ADHD hedder Hør du overhovedet efter? Mm. Og det er, fordi jeg sidder i tusindvis af den slags situationer, som du beskriver. Mm. Øh, hvor folk har snakket til mig, og jeg har tanker af alle mulige andre steder. Så spørger de mig, hører du overhovedet efter? Men i virkeligheden er jeg hører efter. Jeg tænker bare på fem ting samtidig. Jo. Det er sådan, jeg har det. Ja. Glemmer du så de ting, din forlovede siger til dig? Øhm, altså er du meget, når du tit, siger distræt. Altså, tit så, så hører jeg det rent faktisk. Ja, men, men glemmer men... du det så efter, et par dage efter og sådan noget? Husker du det? Øh, nej. Okay, fordi det, der sker, det gør det jeg heller ikke. Nej. Eller gør jeg stadig ikke. Og jeg tænkte, Shit, man, jeg er ved at blive dement eller sådan noget. Mm. Men det, der sker. Det kan, så kunne du så glæde dig over det, eller du kunne få nederen over det. Men det, der sker, det er, når du så snakker med hende, og du tænker på fem ting på, på samme tid, det er det, der sker for mig, mm. så sker det det, at det, hun siger til dig, det klister sig ikke fast op i hjernen, mm. du ved, kort til zukommelsen, ikke? Ja. Og så når der så går nogle dage, hun spørger dig, eller, vi prøver at høre, øh, den der, jeg ved, vaskemaskine, vi snakker om, eller et eller andet, og så kunne du sådan, øh, du ved, så skulle du virkelig koncentrere dig for, for at hente det tilbage. <laughs> og det er sådan typisk ADHD-ting, ikke? Og sådan, sådan har jeg haft det hele mit liv. Uh, og hvor jeg tænkte, du er hjerneskadet med endnu, ikke? Mm. Mens jeg fandt ud af, at der var faktisk en grund til, mm. at jeg havde det sådan. Fordi at man kalder det popcorn Fordi at uh, det stikker af op i knolden. Mm. Altså, mens vi snakker, så, altså, igen, sådan er der mange andre mennesker, uh, de fleste mennesker har det sådan, men vi har det hele tiden. Og det er summen af alle de ting, jeg har sagt til dig, der giver ADHD. Mm. Fordi de enkelte ting, det kan alle have. Mm. Det er summen af det. Ja. Øh, så det der, du fortæller mig, kan jeg love dig for, det siger Jeg coacher jo også mennesker med ADHD. Mm. Jeg er også formand for ADHD-foreningen, så jeg nu snakker jeg med rigtig mange. Ikke? Ja. Øh, og det her, det, du fortæller, det er noget af det, de fleste mennesker siger til mig øh, omkring ADHD. Ikke? Jeg har sådan tit sådan en fornemmelse af, at man kan være... Fordi jeg føler, at jeg tænker så mange ting, så kan jeg føle mig ret ensom mm. altså i det. Fordi jeg føler ikke, at der er nogen, der forstår mig. Nå, nå. <laughs> men, men det er jo klart, hvis man tænker over det, så kan jeg godt forstå, at folk ikke kan forstå mig. Fordi at der sker ret mange ting op i mit hoved. Altså jeg føler, at der sker ret meget, og nogle gange har jeg næsten svært ved selv at følge, op, ja, ja, ja. At følge med. Ikke? Og så har jeg også den her shiny syndrome, uh, shiny object syndrome, sådan ret udtalt med, at jeg kan godt lide nye ting, og hvor skal jeg kæmpe mig tilbage og sige, hey, nu prøver vi lige at holde fast i der, hvor vi, hvor, hvor vi var, fordi der sker ja. ting, jeg gerne vil hele tiden. Ikke? Ja. Det irriterer med lidt, det du siger, fordi, at, øh, fordi jeg, gider ikke, at jeg sidder der og giver en diagnose og sådan noget, men, <laughs> men, men altså. Og jeg ved godt, at du ikke kan nej, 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 men, mig. men jeg kender det virkelig godt, det der. Ikke? Altså, ja. For det første så, altså, det her, det sker for mig 20 gange om dagen, ikke? det er derfor, jeg, jeg har sådan en autocamper, mm. hvor jeg sætter mig ned, og skrive min bøger. Ikke? Cannabusen. hedder den, ikke? Ja. Og jeg, øh, jeg kører ud på ræsen og, og sidder der. der har, det er sådan en gammel California T4, jeg har lavet om til et kontor. Og, øh, og grunden til, at jeg sidder der... Det lyder helt fantastisk. Altså sådan, jeg, er så sundt på sådan en. Jamen, jamen. det er så tur. Jamen, prøv mit liv er, altså, jeg er så glad for den, også fordi... Så kører den helt ud til vandet, ikke? Og så sidder jeg der og skriver, og nogle gange så hopper jeg i vandet og kommer op igen, og ja. bare sidder og stener. Uden at blive forstyrret, ikke? Ja. Uh, men du skal, så du, skal så, meget lave et podcast setup ud for den. Ja, ja, det har jeg. til ja, sommer, ja. så du foran den, og så det kunne ja, være så bare køre rundt, ikke? Ja. ja. Øhm, men, øh, jo, øh, men det, der er ved det, det er jo, at det har jo gjort for at ikke, at min tanke skal stikke af, som du fortæller, ikke? Mm. Men det gør det jo tit, selvom jeg sidder der. Så kan jeg sidde der, og så lige pludselig får jeg sådan en idé. Måske kommer ordet Argentina op i min hjerne. Så lige pludselig har jeg Google Argentina. Så fuck. Og så lige pludselig så begyndte jeg at google kød og vine. Og inden jeg får set mig om, så har jeg bestilt billetter til Argentina Og tog, så den, den kører hele tiden et eller andet sted hen. Mm. Og det er det, der er vildt udfordrende, mm. også ved at have ADHD. Ikke? Mm. Behøver man at tage medicin, hvis man, hvis, hvis man har det? Er det sådan, kan, man, kan, man, kan man træne sig ud af det? Ja, det kan man faktisk godt. Uh, det kan man godt. Det er der mange, der gør. Uh, min anden bog om ADHD, jeg skrev, den kom sidste år, eller også var det i år, det var i år. Uh, nej, sidste år, undskyld, vi er i 2023. Mm. Uh, uh, der har jeg interviewet en masse børn. Og de, tager, de, de er udvalgt random, men de tager stort set alle sammen medicin. Mm. Og for mange, mange børn, der er det bare en nødvendighed, hvis man skal sidde i en i stift skolemiljø. Og jeg vil også bare sige, når jeg siger det, så betyder det jo ikke, at der er noget galt med børnene. Så kan det lige så godt være miljøet, der er problematisk. Ja. Men man behøver ikke. Man kan, man kan i lige så høj grad mestre sig ud af det. Men det er svært. Mm. Og det er en god øh, hjælp at tage medicin. Jeg er også begyndt at tage det. Mm. Øh, og det kan godt være, at jeg stopper om et år eller to. Men jeg gør det øh, nu, fordi... at Eller har jeg startet på det. Fordi at... Øh, øh, der er mange ting, jeg har svært ved. Mm. Altså for eksempel at være i et forhold. Mm. Øh, der er, der er nogen med ADHD, hvor der er en sådan tendens, hvor alle følelser bliver forstærket. Mm. Både glæde, men også sorg og alt muligt andet. Mm. Og der er medicinen med til at dæmpe en en lille smule, de følelser. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg, jeg er lidt ked af at jeg skulle sige det også, men jeg tror ikke, at jeg vil på, på nuværende tidspunkt kunne være i det forhold, jeg er i, som er helt vildt fantastisk, hvis ikke jeg var medicineret og den verden, altså, mm. jeg lever i lige nu. Men når det er faldet lidt på plads, så kan det godt være, at jeg stopper. Mm. Men det giver mig en ro op i hjernen. Og, det, og jeg tror, en af de ting, der gjorde, at jeg begyndte på medicin, eller to ting, det var... For det første, så synes jeg, at øh, omkostningerne nogle gange har været for store i mit liv. Mm. Øh, lavet for meget lort og, og så videre, og været for impulsiv. Mm. Øh, men jeg har ikke turet at tage medicin, for jeg var bange for, at det tog min kreativitet. Mm. Jeg har bare kunne se de sidste tre bøger, jeg har lavet, som har måske har været de sidste, nogle af de bedste bøger, jeg har lavet. Mm. Også en børnebog også. Det har sjovt nok skrevet på medicin, så min kreativitet forsvinder ikke. Men den sidste ting, der ligesom øh, gjorde det, det var, at jeg læste nogle undersøgelser, der viste, at sådan nogle som mig, når man havde de ting og de udfordringer, så levede man rent faktisk kortere tid end normalpopulationen. Ikke? Mm. Og det synes jeg virkelig var nedtur. Nu startede vi ja, med hvad, at snakke hvad om det. det. Er det men mental stress? Eller, eller? Det er fordi, du stresser din krop. Altså, du ved, stress, du ved, højere puls, øh, højere blodtryk, højere, altså, du ved, øh, du ved, alt er øh, du ved, mere adrenalin, mere kortisol i kroppen, og alle de der ting, der er usunde. Ja. Øh, og øh, det synes jeg virkelig var nedtur, fordi igen, jeg har jo startet med at sige til dig, at jeg meget elsker livet. Mm. Og det gjorde rent faktisk, at jeg tænkte, okay, det gør jeg. Fordi undersøgelser viser også, at dem, der så tager medicinen, får i en det samme liv som normalpopulationen. Mm. Uh, så det har været helt klart årsagen til, at jeg har gjort det. Mm. Og har det helt vildt fantastisk med det. Jeg har, jeg har faktisk aldrig haft det så godt, som jeg har det i dag. Okay. Og det kan være mange ting. Altså, det er jo hønene og ægget. Ikke? Er det, fordi min verden er blevet så lækker? <coughs> eller er det på grund af medicinen? men Min verden blev så lækker, fordi jeg tager medicinen, så jeg kunne lave det liv, jeg gerne vil med ro og kun de gode ting. Det, det, det er svært at sige, synes jeg. Mm. Men jeg er bare et sted, hvor jeg er landet i et fantastisk forhold til en dejlig kæreste og med mine børn og ikke fiser rundt med hovedet op i røven og mm. øh, har den der uro. Mm. Øh, den der indre uro. Indre stress. Indre arousal, du ved, ikke? Hvordan, hvordan reagerer en, en person, der har ADHD på... Så, som alkohol eller cannabis eller altså sådan er der ja, men er det, det er det go go eller er det no go? Ja, men det er både no og go. Mm. <laughs> det er at øh, jeg har jo selv medicineret mig med cannabis da jeg var ung, ja. øh, helt vildt meget. Jeg vidste jo ikke hvad der var galt med mig. Nej. Og så da røg røg med første joint ud på stedet, der kan jeg bare huske. Jeg bare tænkte okay fuck hvad sker der? Det det virker helt vildt det her. Mm. Og, der, jeg, og derfor kan jeg godt forstå, at der er mange, der selv medicinerer sig med cannabis. Ja. Som jeg også sagde til dig tidligere, de største gaver, jeg har fået i mit liv, har været de grimmeste indpakninger. Ja. Og det, der skete, mens jeg selv medicinerede mig helt vildt, det var, at jeg røg ind i en haschekose. Okay. Hvilket gjorde, at jeg stoppede med det samme, ikke? Mm. Altså, det er 30, 35 år siden, ikke? Mm. Så jeg er sindssygt glad for, altså... At jeg fik det, fordi jeg stoppede med at ryge hash, ikke? Mm. Øh, og jeg er ikke sådan så meget til alkohol, trods mm. for, at jeg godt kan lide at komme de samme steder som dig. Mm. Øh, jeg går sgu ikke i byen med det. Det kan man næsten ikke. Nej, nej, to det, nej. <laughs> øh, men, uh, men to så små børn. <laughs> nej, det kan man sgu ikke. Det er no-go. Uh, uh, så alkohol uh, er jeg ikke så glad for. Nej. Uh, men, men, ja, men der er meget selvmedicinering. Mm. Uh, og det, det skal man også virkelig uh, tage med Mm. i hele det her med omkring risiko og så videre, så, videre ikke? Mm. så det er det er en, det er en udfordrende diagnose for mm. det er også altså samfundet er ikke skabt altså, til, til til personer der har det specielt ikke børn altså, det må være super øh, altså allerede jeg har nævnt det før det her med at, at når jeg begynder at skulle sende mine børn i skolen så kan jeg synes nu at jeg synes det er super mærkeligt at man sender sådan nogle små energi Bunder ind og skal sidde i sådan nogle klasselokaler, hvor de bare skal sidde stille en hel dag, mm, mm, så der er mm. lidt og sådan noget. Ikke? Mm, mm. Hvis du så oven i det har en ADHD-diagnose, øh, eller uddiagnostiseret, er mm. ja, altså, det er endnu værre. Altså sådan, det må Fuck, være, det, er det må være, det må være forfærdeligt ja, ja, ja. for de der børn der. Det er forfærdeligt for de børn og fordi jeg kan love dig, for, at de kæmper så sindssygt meget. Altså, jeg blev meget optaget lige præcis deres, ved jeg vel ikke, fordi øh, jeg beskæftiger mig så meget med det. Og det, de, de, de er jo lykkelige, og de kæmper. De vil så gerne være i det tilbud, normalt tilbud, hvis man kalder det det, en skole. Ikke? Mm. Men mange kan ikke, fordi skolen ikke er skabt til at rumme den. Og nogle af dem, der også har det svært... Men skolen er jo nærmest, ikke, er nærmest ikke skabt til at rumme almindelige børn, nej. eller børn, der ikke Nå, har ADHD. det. du skal virkelig være... Tju, tju, en, altså, ja. Det er en kæmpe udfordring. Og nogle af dem, der har det virkelig svært også, det er piger. Mm. Øh, der er mange piger, der har ADD. Det er det, man kalder, man kalder det en stille ADHD. Det, det viser sig ikke. Øh, de sidder øh, i timerne og passer sig selv, men har den der indre uro, som jeg har fortalt, og kigger ud af vinduet, og har det egentlig ikke særlig godt. Og det er jo klart, hvis der er en lærer, nu min egen datter lærer også, ikke, for mm. hun forholder sig til alle dem, hun der er ligesom larmer eller, armer, eller du ved, ikke, der er et eller andet ved. Men de der, de der piger bliver ikke opdaget. Og de får det faktisk ret svært, at udvikle angst og spiseforstyrrelser, og, depressioner og så videre. Mm. Øh, langt op i livet, indtil de får den rette diagnose. Ikke? Ja. Så de, det lige præcis de piger øh, har det også svært. Så det er ikke kun en drenge ting. Det er lige så meget en pige ting også. Tror du, vores skolesystemer ser anderledes ud om 100 år? <tør> altså tr tror du, vi lærer noget, som, som altså af de erfaringer, vi gør os nu, i forhold til, hvordan skolesystemet ser ud? Den her kassetænkning. Altså, 100 år er jo sindssygt lang tid. Mm -hmm. altså, altså, der håber jeg virkelig, der er sket meget. Der er jo, altså, livet går jo sindssygt hurtigt. Øh, øh, de sidste 300 år har udviklingen jo været voldsom. Øh, så ja, altså, 100 år, der er garanteret sket meget. Men de næste 10, 20, 30 år, tror jeg ikke, der sker så meget. Nej. Øh, ikke den danske folkeskole. Altså, det er lidt ligesom, der er sådan en konsensus blandt politikerne, det er, at man... Lige i øjeblikket lader man folkeskolen lidt være. Det kan godt være, at den nye regering de har nogle helt andre ambitioner, fordi det er også en flertalsregering, så de kan bare trumle igennem, hvad fuck de har lyst til. Mm. Men, men efter folkeskolereformen, øh, så, så er det lidt ligesom, okay, vi jeg ligesom det være, Og jeg tror ikke, at man forandrede folkeskolen særlig meget i forhold til børn med diagnoser. Mm. Og der kommer flere og flere børn med diagnoser. Det er... Uh, altså, det er eksplosivt. Jeg tænker sådan, at man... Nu har jeg siddet og tjekket lidt op på det. Der er nogen, der mener, at man ikke er født med ADHD, at man, man får ADHD. For eksempel ham der, Gabor Maté, for eksempel, ham med øh, forskeren der, der forsker i, øh, ja. i børns øh, velvære. Ja. Øhm, han siger jo blandt andet noget med, at man godt kan tilegne sig ADHD igennem, man kan sige, ens forældre og ens opvækst. Ja, altså, det er både rigtigt og ikke rigtigt. Altså, det der er ved det, altså, han har, altså, det er, at det er genetisk betinget, det er tænkt det her. Mm. Det er jo det er noget, man arver. Det er 80% genetisk. Okay. Så lad os så sige, så har du et barn, der bliver født med det, og det sidder i generne. Men bare fordi det sidder i generne, betyder det jo ikke, at det behøver at blomstre op. Mm. Det behøver det faktisk ikke. Og så har han jo ret, at så kan der være ting, i vores omgivelser, der gør, at det, det, det skyder frem. Mm. De sidste 20 procent, det er nemlig, som han siger, øh, at det kan være livsfaktorer, ting, altså i barndommen, vold, øh, social belastet til, øh, hvad hedder det, hjem, og, og så videre, utryghed. Ja. Øh, så, så du ved ikke, så han har ret på en måde. Ikke? Så det er øh, genetisk betinget, og og gener har det jo med, hvis man vil lige skuer tilbage med at blive visket ud, når de er ubrugelige. Mm. Og det er også derfor at forskere de siger, at mennesker med LHD har haft en funktion. Når vi er gået på savannen, så har du måske <coughs> gået og kigget efter mad og alt muligt andet. Men fordi jeg har 10 antenner åbne og har ADHD så har jeg været sådan fuldstændig alert, du ved ikke? Som sådan tegnefilm, du ved ikke? Der, ja. der over hækken. Der, du ved, det der. Det er du har været blodhunden. Ja, ja, lige præcis. <laughs> Og så mig, der har set et eller andet ude i busken, så fuck man, helt der, er, der en løve, ikke? Mm. Uh, så vi har, altså, det er ikke noget, jeg siger, det er, der er nogle forskere, der siger, det er, at vi har ligesom været med til at tjene til menneskehedens overlevelse. Ja. Fordi vi har været modige, vi har taget, vi har været kreative, vi har måske været med til at udvikle, hey, det her, man, fuck, man kan man ikke sætte den her sten på den her pind, så er det et spyd. Jo, helt vildt. Så det var den der kreativitet, har vi brugt. Ja. Og der, hvor man kan se det også, det er, at den, den modighed der har måske også været årsagen til, at vi har været med til at flytte grænser, men også, at vi har flyttet os. Og man kan se, at øh, der er en overrepræsentation af mennesker med LHD i øh, Island. Mm. Og det er der nogen, der siger, forskere, at øh, det er de der vikinger, der har stået på nordspredt, ikke? Så er der dem, der har stået som ligesom mig, der har sagt, kom med, vi kører, med. kom nu, der må være noget derude. Og alle dem, der har haft ADHD, de siger, ja, kom nu, vi gør det. <laughs> og så er de bare, bo, så de bare sejlet og tænker, der må være et eller andet. Øh, og så, du ved, så genetisk har det været, har det tjent et eller andet. Ja. Så kommer vi frem til nu. Mm. Hvorfor er det så, at vi ser så mange? Mm. Hvorfor, er det hvorfor er det, det, eksploderer? hvorfor er det, de her gener bliver aktiveret? Mm. Og der er jo rigtig mange, øh, uh, hvad hedder det, forklaringer på det. Mm. Jeg tror personligt, at det handler om, at vores hjerner bliver forstyrret mere. Mm. Altså, det er, jeg er ikke i sekund i tvivl om det. Vi får simpelthen så mange indtryk, og også med ADHD, at vi kan ikke klare det. Nej. Altså, det er fra, at vi bliver født fra børnehaven, hvor vi bliver sat ned i de små institutioner, det er bare larm, bam, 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 bam. Uh, det er trafik, det er alt muligt. Det er tv, det er Wow, wow. det hele tiden. Mm. Nu er det de sociale medier også, telefoner, mm. vi er under, vi bliver konstant forstyrret, vi har ikke, og det gælder både børn og voksne, vi har ikke særlig mange øjeblikke i vores liv, hvor vi giver selv pauser. Mm. Selv den sidste bastion, hvor vi kunne give hinanden pauser, hvad hedder det, rejsen til og fra arbejde, mm. gør vi heller ikke mere. Bruger vi podcast og alt muligt andet. Ja. Altså, så vi er under konstant øh, beskydning om i knollen. Og vi ligger, jeg, vi ligger i sengen med vores telefon hele tiden, ikke? Og... Hele tiden. Så jeg tror, det er en årsagerne. Så tror jeg også, at øh, det spiller ind med kost, og øh, det er min helt egen tese også omkring det. Jeg, der er vildt mange, der har sagt, øh, at sukker også kunne spille ind. Det har været mega irriteret over, at folk mm. sagde det. Ja, øh, så for du, hvis du spiser så meget sukker, så ved jeg, det får du ADHD. Men så snakker man med nogle forskere fra et medicinalfirma, hvor de sagde, at vi er faktisk ved at forske i det. Og det ser ud som om, du må da ikke sige, at ja, der er en sammenhæng. Og det er sådan, fuck man. Så der er mange faktorer, der måske gør det. Ikke? Har du kunnet mærke, en, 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 når du ændrer din kost, har du så kunnet ja. mærke en, en forskel? Ja. ja. Fordi jeg er nemlig begyndt uh, her nu, og nu skal jeg næsten alt vidt væk, og begynder ja. at spise meget, meget med proteiner. Jeg har også fastet lidt og sådan noget, men nu mm. jeg er jeg gået væk fra det. Jeg ja. at spise... Vildt mange sådan bønner, proteiner, mm. prøve at få sådan øh, grøntsager, ind, spiser sådan æg hele tiden nærmest. Mm. Og det har gjort et eller andet øh, ved mig. Jeg har rent mm. faktisk ulagt jævstred ind her snart. Vi har taget en, øh, hvad hedder det, øh, har mig været hos. Vi har taget en øh, en øh, afføringsprøve på mig og ja. en blodprøve, ja. som øh, vi skal gennemgå her live i podcast. Okay, og dit testonniveau? Øh, den har vi ikke taget. Okay. Men øh, vi har også været lige lidt i samtale omkring noget til behandling på ja, det ja, tidspunkt. Ja, ja, ja. Altså Nu er jeg jo 34, så ja, ja. man plejer at sige, at hvis man skulle lave sådan noget testosteron replacement therapy, så skulle det være for 40 års alderen. Ikke? Så der skal være et eller andet gav, Måske ikke? lidt mere. Ja, lidt mere. Ikke? Ja. Men det er helt sikkert noget, jeg godt kunne tænke mig sådan at kigge ind i fremtiden. Er det, det... noget, du overvåger sådan? sådan? Øh... Er noget, du må udtale dig om? <laughs> bog handler stort set om det. Okay. Så det, det vil vi snakke om. Testosterone replacement therapy? Nej, men det er en stor del af okay. det, det. Men øh, jeg har også været hos Ulrik. Ja. Og øh, lad os så bare lige skyde det i for så kan jeg komme ind og snakke om den. Ja. Uh, men uh, altså, den er jo færdig. Ja. Den er bare ved at blive redigeret. Ikke? Og så tænker jeg, at den er så udkom på fars dag. <laughs> <laughs> men uh, jeg har været hos rigtig mange. Og noget af det, som uh, jeg har taget til mig, fordi jeg har skrevet om det, så har jeg brugt mig selv op, uh, i bogen. Mm. Det er blandt andet nogle af Ulriks råd omkring øh, kost og faste. Mm. Og jeg faster hver dag mm. til klokken to-tre stykker. Mm. Det er slet, slet ikke noget problem for mig. Nej. Udover at jeg sådan har tabt, tabt mig og sådan noget, øh, og ikke engang nager omkring det, så kan jeg bare mærke, at det er måske den enkeltstående største, livsforandrende, mærkbare ting, jeg har gjort. Mm. Øh, det Altså jeg har virkelig fået et helt andet sådan overskud, og, øh, og også ved at skrue ned for de kulhydrater også. Mm. Altså, jeg kan bare mærke, at det gør et eller andet godt for mig. Ja. Yeah. Hvad det er, det, det, er svært at sætte ord på, ikke? Uh, men det gør det altså. Ja. Yeah. Uh, så øh, han har fat i noget. Yeah. Ja. Jeg, jeg læser en bog i øjeblikket, der hedder The 4-Hour Body af Tim Ferriss. Jeg ved ikke, kender den? Nej. Det er mere sådan mange af de bøger, han skriver, skal ses som sådan et opslagsværk. Mm. Så der er en sektion, der hedder How to Lose Weight, så er en sektion, der hedder How to Gain Muscle, og mm -hmm. så er der en sektion, der hedder sådan noget, Mentally Stronger, og sådan noget, igennem kost og træning. Og, sådan mm -hmm. noget. og der er sådan nogle nedslag, man kan lave i forhold til, nu vil jeg gerne tabe, men så kan du prøve det her. Ja, ja, ja. Og det er sådan ret interessant, den bog, den siger blandt andet noget om, at sådan noget, hvis man gerne vil tabe sig, så, så 90 minutter efter man har spist, så skal man lave øh, tre en af tre øvelser. Så det kunne være 40 air squats, eller 40 mm -hmm. sådan nogle rubber band stretches, hvor du står med armen ja, strækket ja, ja. ud. Så øger du din metabolisme, mm -hmm. og du taber dig aktivt, efter du har spist, for eksempel. Mm -hmm. Men også noget af det, han går rigtig meget op i, det er sådan noget cold plunges. Hvad? Cold plunge. Du er sådan noget isbad. Ja, ja, Har du prøvet det? Altså, det er helt vildt mærkeligt, det her. Jeg skal jo i gang nu her. Ja. På søndag går jeg i gang. Jeg har lige i morges taget mit øh, andet kolde Jeg er på det femte. Okay. Er det rigtig meget sjovt? Altså, men det, det, bliver bedre og bedre hver morgen. Ja, altså, jeg synes, noget, det, altså, men jeg op to over det. Altså, det er jo også med breathwork og alle de ting. Altså, fordi jeg, jeg, jeg gør det ikke, den der, hvor jeg bare stiller mig ind ah, og det gør brugsmål, sådan, og så, så er der bare koldt. Ah, nej, altså, jeg og, og starter hvad? koldt, ja, og, så definerer man koldt, skal lige sige. Og så kold og koldt ja, ja, ja. og Og så på den allerkoldeste kan jeg måske klare, du ved, det er så Københavns Kommune koldt, Det kan jeg klare måske i 30 sekunder nu. Ej, hvor er det så sjovt. Men ham, altså, Tim Ferriss, der, han ja. siger blandt andet, at det, der, hvor du rent sk faktisk skal gøre det, du skal ikke være, du behøver, når du står i brusebad, behøver du ikke være fully submerged. Nej. Altså, du behøver ikke have det i ansigtet. Nej. Men du skal ramme den øvre del af din ryg, fordi ja. det er der, mange af de brune fedtceller sidder. Ja. Ligesom Wim Hof, der også snakker det, om det. Ja, lige præcis, ja. Ja. Så jeg står bare, så det er egentlig ret fedt, fordi når man så står i det der cold shower der, ja. så kan du læne dig op af væggen ja. og, og lide. Altså, ja. så, der, så, ja, ja, er det sådan ja, ja, lidt mere ja, ja. udholdet, ikke? Ej, var det sjovt. Jeg startede fuldstændig det samme. Men det er jo den der bølge, der kører i øjeblikket af, Jo, jeg, men det virker det? bare effektivt, og jeg kan godt lide det. Ja. Jeg kan godt lide den der. Det, det hele er jo sådan både fitness, altså, du ved, uh, altså fit, uh, mental fitness, uh, indre kroplig fitness, uh, det er anti-aging, det er... Det, altså, mm. Så det er sindssygt spændende. Der er jo sindssygt mange, tror jeg, der har en holdning til, og så sidder de og lytter nu og så tænker, åh, oh, slap nu af ikke, og man skal have så mange regler og sådan noget. Men for mig er det sådan sjovt, fordi jeg prøver noget nyt og sådan, jeg får testet nogle ting af. Jeg kan godt lide at prøve nye ja, ting. Du ja, du hacker din krop. Det er det. Det er super fedt. Så for mig er det sådan altså, noget, stå op, spise min æg, tage, okay. eller tage det der kolde ja. få det godt. Og jeg er i hvert fald i det i 5 til syv minutter, hvor det bliver gradvis koldere, ikke? så er ja, ja. jeg bliver sådan gennemkølet. Ikke? Fedt. Og så får spis spise min æg, og så når jeg kommer herover i en mørk periode, så sidder jeg også med, med lysterapi. Og ja, ja det gør jeg også. Halv, kører en halv time med det. Ja, ja, ja. Der er sådan lidt Andrew Huberman der, ikke? Men, ja. øh, men, han, øh, han, er ja. han, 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 er også stor fan. af. Ja. Men det er fedt, fordi man kan mærke en forskel. Du kan mærke en forskel, og det er jo også det, altså, der er interessant med, nu snakker du om testosteron, ikke? Altså, jeg har interviewet sindssygt mange, mm. altså, hvor de siger jo, at de får jo, du får til det. Jeg er 55, ikke? Mm. Altså, og jeg vil sige, jeg, jeg har også, nu har jeg målt mit niveau også, jeg er også lidt fungt. Mm. Øh, men de der mænd, der kommer op i 60'erne, altså, de, dem, der får det, får det til 15 år ekstra, ikke? Fuld power, mand. Altså... Ja. Øh, det er, ja, det, det er virkelig værd at kigge på. Ja. Og, og jeg man synes, gør det meget i sygestationer i USA og sådan nogle steder. Ja, og jeg synes heller ikke, man skal kæmpe sig af det. Jeg tror, om øh, 50 år, så har vi en meget større, eller om 10 år, så har vi en meget, meget større forståelse for, hvordan man, hvordan man skal leve sit liv, og hvordan man skal bise. Men også forståelsen af, for eksempel nu, Ulrik, øh, så har jeg fået taget den af blodprøve, og så finder man jo ud af, hvad reagerer din krop ja. godt på? Ja. Og, og det kan godt være, at den test, den koster 3.000 kroner, eller whatever den blodprøve, mm -hmm. jeg har fået taget. Men, jeg spurgte mig selv, er det ikke 3.000 kroner værd, at jeg resten af mit liv ved, hvad min krop reagerer godt jo, det på? Er, så jeg har det er et blueprint. Ja, selv. Altså, ja. og, og der måske kan give mig 5-10 år ekstra ja. ved at spise de rigtige ting og have fokus på det, ikke? Jo, lad os så sige, at det kun giver dig to år ekstra. <coughs> ja. Men stadig vil det være. Nå, men det er ikke kun det, det er, at vi kan se, at vi bliver alle sammen ældre og ældre. Mm. Men sundheden den deler sig op. Ja. Fordi der, så er der dem, der bliver ældre, men syge ældre helt vejen igennem, mm -hmm. som belaster sundhedssystemet helt vildt meget, ja. så er det dem, der bliver raske ældre. Ikke? Mm. Og lad os så sige, at du får to år oven i det, ja. så, får du, altså, du ved, så får du en alderdom, hvor du er fuld fart far på, du er fedt og et muligt andet, og det er det, der er værd. Ja. <coughs> og jeg tror også, det er fordi, mine forældre døde begge to mm. relativt tidligt, af livsstilssygdomme så videre, osv. Så, videre, mm. så, så jeg er meget opmærksom på det. Altså, hvordan er det, jeg lever? og Fordi jeg gerne vil blive gammel. Ja. og ikke blive gammel, som de gjorde. Det er gammel på en god måde, ikke? Ja, helt klart. Altså, og det der, det er altså bare vejen. Mm. Øh, det er mærkeligt, at der ikke er nogen, der har fundet ud af det noget før. Ikke? Men, men jeg tror ikke engang, at du skal vente 10 år. Jeg tror, det handler om 2-3 år. Mm. Altså, du kan se igen hele den bølge, der kører øh, i USA, i Sydestasien, mm. øh, mange steder i Europa også. Altså... Både med at hacke sin krop med alle mulige vilde ting, som ikke er særlig vilde, men som er meget... Uh, altså med vitaminer og kost, og uh, hele det her Wim Hof, uh, som er op lige øjeblikket, Hele uh, hormon, uh, du ved, tilgangen også, ikke? Uh, mm. Hvordan den uh, også er med til at, ved her, da, drille uh, kroppen også på mange måder. Jeg har også formålet mine hormoner også, ikke? Fedt. Ja, det, det er virkelig interessant. Jeg så en YouTube-guide med... Øh... En øh, amerikansk gut, der viser, hvordan man... Øh, det bliver mit sommerferieprojekt. viser, hvordan du kan lave dit eget, eget Cold Plunge-bad. Fordi normalt så koster de jo 50-60.000 kroner. De er ret dyre, fordi det er jo sådan en balle med kompressor på og sådan noget. Okay, Men hvis det, du køber, synes, jeg, det sådan en billig lort. Altså. Nej, nej, de, de, de er dyre. At få så meget vand i ned, ned i så meget kulde ja, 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 og ja, ja. temperaturen ned det, det er ret svært. Men øh, det var sådan noget for 10.000 kroner, mm. viste han, hvordan man kunne bygge okay. sådan. Så det blev mit øh, sommer. Bliver så... Men kan du ikke bare købe en kummefryser? Jo, men den kunne du også bygge om og sådan noget, men det kommer ikke sådan... Og så kommer vand i, og så kommer en masse salt i i stedet for i vandet, så det så ikke fryser. Jo, det kunne sgu godt være egentlig. Jo, jo, gøre det, det. det er det. Bare Prøv at have vand, og så en masse salt i. Salt forhindrer jo, at det fryser, men så bliver vandet bare koldt. Ja. Der har lige sparet dig. Du får kun den dog den lige til 2.000 kroner, <laughs> Nej, ja. ja, ja, ja. men øh, det, det, vil jeg gøre. Øhm, men altså, med nu med, med, med det, jeg kan se, at vi er ved at ramme tiden. Så vil jeg sige uh, tak fordi, at uh, du gad at kigge forbi. Det var mega nice at snakke med dig. Ja, Og når de næste borg udkommer, så kunne vi tage en snak igen. Ja, så det gør vi sgu. Fedt. Det bliver sindssygt spændende. Peace. Ja. Vi <haz -tryk> ses.